Hele køkkenet her, det er pakket sammen, når man ligger og kører, og det er en rigtig dejlig ting, at det sidder inde i selve teltvognen, så man ikke får skidt ind i køkkenet under transport. Men det eneste, man lige skal tænke på, det er hernede, hvor man har alle sit service. Det ligger altså og rasler rundt, når man ligger og kører, og det ridser rigtig meget på det her. Men i stedet for at pakke det hele ud, ja, så har jeg gjort det, at jeg bare lige har stoppet min dyne herind. Man kunne selvfølgelig også godt have taget noget andet, men min dyne passede lige. Og den gør altså, at jeg ikke behøver at pakke mit køkken om. Og så står det sådan ikke og rasler og skramler imod hinanden under transport. Det er en rigtig god ting at tage sådan et campingtæppe her med på tur. For det gør for det første, at herinde i forteltet, der får du sådan en rigtig stuefornemmelse, fordi der kommer tæppe på. Det er også meget rart, når man stopper om morgenen, at man træder ud på et tæppe. Men frem for alt, så kan man tørre fødderne af over ved indgangen. Og det gør altså, at der ikke kommer ret meget skidt med ind i selve teltvognen. Og især, når man kravler op i seng. Så en rigtig god ting at have med. Og det er et syntetisk tæppe, som gør, at det ikke suger fugt. Så det bliver altså heller ikke vådt herinde. Så det er en rigtig god ting at have med. Et rigtig godt tip, når du har haft din teltvogn pakket sammen våd, og der er kommet lidt sand på. Så snart det begynder at tørre, det skal lige tørre en lille smule, så det sidder løs på teltet her. Så er det altså en rigtig god idé at få det tørret af så hurtigt som muligt. På den måde, der passer du rigtig godt på dit telt. Og det er altså meget let at få af. Se her, hvordan det bare går af. Det sidder slet ikke ned i stoffet. Men hvis man gør det, mens det stadigvæk er vådt, så kan det være meget svært at få af. Men nu hvor det lige har tørret en lille smule, så er det bare lige til at børste af. Nu har jeg sat mit solsejl op, og det er ren og skær provokation mod solen, for det er ikke ret meget, jeg har set den i dag. Men det betyder altså ikke noget på den her campingplads, jeg bor på lige nu. For når jeg kigger mig omkring, ja, så er der gang i den overalt. Alle er ude og hygger sig og har det super rart og sjovt. Så nu synes jeg, det er blevet tid til, at du skal kigge lidt nærmere på den her campingplads. Pladsen ligger i et meget roligt og naturskønt område. Den er kæmpestor, men det fornemmer man ikke, fordi man ligger i såkaldte grønne lommer. Campingpladsen har, om jeg så må sige, alt, og der er rigeligt til en hel uges ferie. It's a campsite for families with for children from 0 until 18 years old, with a lot of recreations. With a program, everyday program, but also you can skiing, there is skating, you can play midget golf, air tramp. So for every age, there is something to do. You have a very big activity program. Yeah. Why? Because we think that it's very important to do something with people, because when you are in a strange place, what is a campsite, then it's easy to have something near you where you can make fun and to get people together to make something nice. So I think we have about 20 till 24 activities a day for all kinds of people. How on earth did you come up with the idea of a skiing slope in the middle of Holland, the flattest country in Europe? Yeah, but that's we have a hill over there because we have make a lake, and there the sand was coming to make a hill. And in that time, that is about 25 years ago, skiing was lifting, and there was no skiing hill in Holland. And then we thought that will be nice to have something different, and that's why we make a ski hill.